God mandag, ny uge. Jeg er lige ved at uploade det sidste video. Jeg har nærmest lavet 7 videodage og over 20 går. Klokken er lidt over halv 11. Jeg er sådan set færdig med, hvad jeg skal lave i dag. Og det er flot vejr udenfor. Min YouTube-penge er kommet i dag. Jeg har været på min netbank, og jeg har betalt gæld for noget mad. Jeg har ringet på min shoppekredit, og jeg har opgraderet mit rumskib og flyttet penge og renskrevet budget og sådan noget. Det har jeg gjort lige siden jeg vågnede op søvndrungen her. 8:15 eller sådan noget, 8:00, det kan jeg ikke huske det. Så er jeg sådan set færdig for i dag nu. Hvad skal jeg tænke på? Og simpelthen gå en tur. Det er forår og sådan noget. Jeg har tabt mig 23 kilo. Så jeg vil gå, og jeg skal også vende mig til at gå nu, efter jeg er blevet meget lettere jo. Så jeg tænkte simpelthen på at få noget tøj på, og komme ud af døren. Og bare gå en tur ned mod Fursø. Jeg trænger også til en barbering snart og sådan noget, men jeg må ikke gøre alting på en gang. Ja. Så jeg vil lige hente min gummisko. Yes. Nu har jeg tabt mig, så mit tøj begynder at hænge på mig. Jo. Nu er mit bluser lige pludselig meget store, jo. Men det er jo kun godt. Jo. Nej, det gør, at mine bukser sådan noget, de glider ned. Og underbukser, som har været sådan helt udvidet, jo, på grund af at jeg har været kæmpe store. Så elastikkerne i mine underbukser falder jo nærmest. De glider ned og sådan noget. Ligesom når jeg går med de her, de er så også lige pludselig alt for store. Men der er sådan en elastik i. Men jeg skal så se, bare have de der bukser på der. Så det, jeg tror godt man godt optage en selv i underbukser på YouTube, men det har jeg ikke lyst til. Ikke i min lejlighed, der er ikke noget, hvis jeg er på en strand og sådan noget. Hvis jeg er på en strand og der har rundt i badebukser, eller er i et telt eller sådan noget, en campingplads eller sådan noget. Jeg prøver simpelthen lige frem at optage mig selv nøgen i bare i underbukser og gange rundt i lejlighed og lægge det ud på YouTube. Det var da virkelig et mærket. Nej, der er nogle YouTubere, de optager sig selv, når de er bad, og så slører de bare der, hvor de er nøgen. Det må man vist godt optage, mens man bare ikke lige ens, ens numse og kønsdel og sådan. Og hvis de er kvinder, så må de ikke vise deres bryster og sådan. Nej, der er nogle YouTubere, de laver også en video. De der GoPro-kameraer, de er jo vandtæt. Så du kan jo godt tage sådan et GoPro-kamera med i brugsbad. Eller i karbad der. Jeg vil lige hente min gummisko. Men jeg kan godt mærke, altså jeg er jo stadig 110 kg, så det er ikke sådan, at jeg går over og svæver rundt hen over jorden. Jeg er jo stadig meget, meget tung. Ja. Altså jeg er jo stadig 110 kg. Så jeg kan godt mærke, at jeg tapper, når jeg sover og drejer mig rundt i sengen og sådan noget. Nej, jeg synes, så jeg skal komme ud og gå. Fordi det er jo nærmest for over 14 dage siden, jeg var ude og gå. Jeg har ikke gået i påsken. Det er jo lang tid siden, det har været påske. Jeg har ikke været ude og gå i påsken. Og heller ikke før påsken. Man skal lige, der er to videoer, der mangler at blive offentlige. Så vi lige ordner det. Thank you.
Nej, så kan jeg se det der Star Trek, når jeg kommer hjem i gang. Men jeg skal ikke så langt. Det er fint nok bare gå en times tid. Så har jeg jo hele eftermiddagen. Klokken er jo ikke engang 12 endnu.